Hvad så, damer og herrer, eller ham for ditter? Velkommen til en RX1 The Games. I'm gonna kick you ass. Det er noget HGG. Hunger Games. Jeg er ret, og han er Sinox. Jeg er Jens Kraftøde. Jeg er Lars. Den er mig. Modsat vej. Sprog Danmarks. Jeg spurgte dansk. Ja, det som vi spiller i dag er Hunger Games, som vi normalt spiller i Minecraft-episoden. Ja. Og som vi ser lige nu, vi er påne. Og jeg døde lige. What the fuck? Typisk. Der er en efter der bagved os. Så skal jeg lige dø med allerede. Ligger. Hvorfor går du ikke imod ham der bagved dig? Jamen det er fordi jeg skal have noget live. Nå, men som jeg sagde, vi påne, eller han gør. Jeg gør ikke, fordi jeg ved. Der er en faktisk, hvis du går ud for, så er der en lige oppe på taget. Ikke der, men okay. Inden jeg arenaen, eller inden i... Jamen jeg skal lige have noget liv, man. Den er så langsomt til liv. Lige til venstre deroppe. Du burde se hende. Og der. Jeg har set, slap af. Slap af. Smith, han er en dreng. Nej, hun er en dreng. Eller... Det er bare en herre, fordi... Jeg kan ikke se, om det er en dreng. Smut. Han klarer det. Hvor mange er der tilbage? Der er en lige ved spawn, han står stille. Jeg har set ham. Eller hende. Eller den her. The Liam. Kom her. Nå Kom her. Mig og Sinas, vi har også tænkt på noget med fucking Faction Minecraft. Daisy Minecraft, det hedder man sige. Og så andre ting. Shit, man, jeg vil lige dø. Og måske undrer jeg, hvorfor hedder Sinas Isaigo i Minecraft. Fordi jeg er pakket, nej, det er fordi han er pakket. Nej, det er fordi, da han var mindre år, så købte han den, tror jeg. Tænker jeg var young. Da han var young, ja. Oh shit. Dengang, da jeg ikke var gammel. Jeg er færdig. Yep. Er det ikke noget vand? Nå, jeg godt lige, at han bare står der og glor. Fuck, han er jo. Du er færdig, min ven. Du er færdig. About a week ago. Hvordan er ham der... Udenfor, lige udenfor. Gå lige udenfor, så går du til højre. Altså, du burde se ham nu. Jeg er rigtig bange. Du ved godt. Oh shit. Ja, han får tæsk. Godt lavet, mine brothers. Men er det din? Ja, det er min. Slum. Hænger rundt, jeg kan ikke se. Ja, man. Der er 6 tilbage. About a week ago. Okay, og så lad mig se, hvad de andre. What the fuck, kom nu. Jamen, hvad det er, mand? Det er ikke dig, der snakker, jeg kan ikke komme ned. Jeg er rigtig bange. Buks. Er der nogen dernede på kig? Der er kun blaze eller sådan noget. Er det min? Det ved jeg ikke, der står ikke noget. Jeg går... jeg ved allerede, hvor der er en. Han... Kom med i spawn. Ja, jeg går til venstre. Ja. Jeg har brug for noget liv. Det var lidt screenshot. Ja, det er mig. Og så når du går... Ja. Der. Der er han. Hvordan? Shit. Lag. Ja, om det er.
Dør du? Ja. Ja, Ja, det er jo. og han døde. Okay, så det var afslutning. Jeg døde under 5 sekunder. Og han nåede kampen. Men vi ses næste gang. Vi ses, og like, abonner, og jeg ved ikke, Og tis på hvad jeg skal hinanden. sige. Og drik Og tis. tis på hinanden, og husk alle sammen, hvordan er det lidt kloge at gå på toilettet. Mm. Så husk at gå på toilettet. Mm. Ses. Og hvad? Beskrivelsen er der en, der hedder, er der serveren, hvis I gerne vil spille den. Ja, det er rigtigt. Ja, Når man ses. ses.